Hej alle sammen, så er vi inde og spille Pixelmon igen. Ja, og vi står i vores nye base her, hvor vi har Dratinia til at breede, og vi har vores modcaps. Vi har fået en bedre modcap, og ikke rigtig nogen bedre Dratinia, som æg, som jeg mangler at udklikke i vores AFK-maskine her. Men jeg begyndte lige at tænke på vores Dratinia her. Det er jo sådan, så de bliver til en Dragon Knight i level. De udvikler sig til deres sidste udvikling i level. Vent, er der det ikke? Der er det. Ja. EVS 2. Nej, ikke voldsomt godt. Den er kun 31 special attack. Ja, den tror jeg ikke, de skal bruge. Så den letter vi da bare igen. Men det er sådan, så de udvikler sig i level 55. Jeg tror ikke rigtigt. Vi kan i hvert fald ikke bruge dem til vores sådan store kamp der. Men vi kan stadig godt breed på dem og få en op i level 100 eller sådan noget, tænker jeg. Og ja. Sidste afsnit spurgte jeg, hvad vi skulle kalde Nidoking her. Vi lige prøve at se. Hold da. Mandy. Okay. Jeg spurgte om navne til ham, og vi var rigtig gode til at komme med nogen. Det lød lidt som om de fleste af jer var enige om, at den skulle hedde af det her noget. Vi kalder den for Godzilla. Simpelthen fordi den er bæst. Ja. Oh, og så blev det også. Der var også en, der kommenterede, at det kunne være fedt, hvis jeg lavede vores. Vi skal alle sammen lave en arena. Så vi har hjemmebane på et tidspunkt. Det kunne være ret fedt, hvis vi lavede det under vandet. Så jeg tænker, at vi skal bygge arenaen ned under vandet. Måske ud af noget glas og ler og sådan noget. Sådan så man ligesom kan se, at det er under vandet. Men for at vi kan bygge under vandet, så skal vi jo. Eller det gør det i hvert fald nemmere, hvis vi har nogle af de der svampe, sponge ting, der er inde i de der Guardian templer der. Så jeg tænker, at vi kan prøve at se, om vi ikke lige kan udforske det. Hvis vi lige tager. Kan vi tage store røde med? Det burde vi kunne. Så kan vi nemlig ride på store røde dernede. Er du klar? Er vi klar? Afsted! Vi kan faktisk se imponerende meget hernede. Det er lige før, vi vil jo se, hvis der kommer en shiny Magikarp eller sådan noget. Det kan godt være, jeg skal overveje det. Kan vi komme ned? Jeg kan ikke huske, hvordan man kommer ned. Er det X? Nej. C? Det er C. Åh, vent. Der plejer at være sådan en port, gør det ikke? Alright, nu tager vi, ja. God. Hvad? Jeg synes ikke, den ligner dem, der plejer at være. Vi tager den. Ja, herover den. Vejen ind. Den står på sådan nogle stolper, så jeg blev meget forvirret. Og så røde. Vi tager lige dig tilbage igen. Kan vi se. Kan vi. Vi har en torch, så vi kan lige få noget luft. Sådan der. Og så skal vi finde et af de rum med svampene. Svamperum. Ikke her. Der er et eller andet, der er ved at drukne. Eller. Ja, der er svampe her. Vi kan bare tage dem med hånden her. Og så skal de kukkes, og så er vi klar til at prøve at bygge under vandet. Prøv lige at se. Der er en rød slope. En rød shelter boss her. Jeg står op på den, og jeg kunne ikke lige finde ud af, hvor den var hoppet hen. Men jeg tænker, at vi kan prøve at nakke den. Vi sender Godzilla ud mod den. Fordi at Godzilla skal da lige leve op til sit navn. Og slagte den fuldstændig med Thunderbolt. Det var one shot. trash. Det lyder altså som noget skrald. Hmm.
Det lyder ikke helt dumt, men jeg kan bedre lide de indgreb, den har. Også fordi det er physical, det her, og jeg har trænet den i special attack. Vi fik metal coat. Det kan vi godt bruge. Ja, okay, hvad så? Nej, hvad der sket med Globebone? Nej. Åh, pokkers. Vi fik en af bosserne. Kan lige se, om der er en til. Nå, det er der ikke. Okay. Jeg havde lidt håbet på, at det var stoppet med at regne. Det kan godt være, at vi kan nå. Kan vi nå at sove? Nej. Det kan vi ikke. Jeg har fået lavet en masse glas, og jeg har proppet de der sponge i vores furnaces, sådan så de faktisk kan absorbere vand nu. Så jeg tænker, at vi kan prøve at hoppe ud og se, om vi kan finde et sted, hvor vi kan bygge. Jeg tænker måske ud fra her, sådan herudaf. Jeg har hjelm på, ja. Lad os lige prøve at se, om vi kan komme ned. Jeg har også taget noget farve med, men jeg er ikke helt sikker på, hvad farve vi skal have. Vi kan lige lave noget af det i hvert fald. Til blåt. Og så noget af det til lyseblåt. Sådan der. Hvor er der den? Sådan der. Så har vi mørkeblå og lyseblå glas. Som vi lige kan teste. Og vores stratini er ved at være færdig. Klar til at vi tager æg igen. Okay, så lad os prøve at se, kan vi holde den på den her linje her? Og så kom lidt ud. Vent, har jeg nogle andre blokke? Det har jeg ikke. Vi henter nogle andre blokke, så vi ikke skal blokke rundt med vores glas. Har jeg ikke noget her? Vi har sne og quartz. Okay, så bruger vi sneen. Jeg ved ikke helt, hvorfor vi har sne her. Meget mærkeligt. Okay. Så lad os prøve. Skal vi blokke det helt herud til? Ja, er det ikke et godt stykke væk fra? Det tror jeg. Jeg tror, det bliver rigtig godt her. Okay. Kan vi få lov til at komme helt ned? Okay, vi synker virkelig langsomt. Kom så. Og vi nåede bunden. Okay. Er det så, hvad for en blok er det? Tror vi det er? Jeg tror, det er den der blok der. Lad os prøve. Okay. Wow. Okay, det var imponerende fedt, det der. Okay. Wow. Hvis jeg havde planlagt det der, så havde det været imponerende. Men det er endnu mere imponerende, når jeg ikke har. Hold op. Så er der noget sort over ting, som vi ikke lige har styr på, hvad er. Hold op. Ej, hvor fedt. Hvad er chancen for, at der er en abandoned mineshaft lige der, hvor jeg sætter min sne? Jeg kom måske en lille smule i tanke om, vi bare kunne hoppe herned, og så bare tage en masse blok hernede. Sådan der. Så burde vi have nok blokke lige for nu. Se hvor hurtigt det var. Og så kan vi komme op igen. Vi kan lige skifte det ud. Så vi har blokke der. Hvor vi tager en hel stack på os. Jeg skal nemlig lige teste, hvordan glasset ser ud, når der er vand på den anden side. Ja, så lad os lige komme helt om. Og så placerer vi en glas der. En glas der. Og så laver vi ligesom sådan en firkant ind i midten. Hvor der skal være luft. Så kan vi lige se, hvordan det ser ud. Fordi I kan se, at det ser meget mærkeligt ud her, ikke? Det var lyn. Jeg tror, det lyner deroppe nu. Sådan der. Okay, kan vi så placere den der? Ja. Okay, yep, det lyder ret meget som om det tordner. Kan vi fjerne sne? Går det hurtigt med den her? Nej, ikke rigtig, vel? Nope. Okay. Sådan der.
Det ser faktisk ikke helt dumt ud. Indenfra. Udefra. Det er det ret meget mærkeligt ud. Men det er okay. Tror jeg. Ja. Yeah. Okay. Så vi begynder på vores arena her. Jeg bygger lidt videre. Men Saki. Jeg har spurgt Saki, om han ikke havde lyst til at tage en duel mod mig. Mod vores shiny hold her. Og vandkanden. Så lad os lige prøve, så vi ikke kan tæske ham. I en duel. En Pokémon-duel. Til døden. Eller noget. Yep. Så jeg har snakket med Saki. Og vi prøver at se, om vi kan tage en kamp her. Så vi har begge to et hold. Og vi har sagt max level 45. Mellem 35 og 45 skal vores Pokémoner være i levels. Ja. Hvor alle dine shinies, ikke? Alle undtagen min starter. Ja. Min vandkande her. Jeg har en. Så jeg har tabt på forhånd. Ja, ja, shiny, det er jo det er bedre end EV-træne og EV-træne. Meget bedre. Ja, til sammen. En shiny level 1 kan nak en EV-trænet i level 100. Nemt. Yep. Ja, bare fordi de er en anden farve. Præcis. Det er meget racistisk, men sådan er det, det virker. Ja. Ikke helt, måske. Okay, skal vi, hvordan gør vi det? Hvordan er de officielle Pokémon-regler? Man må ikke bruge items og sådan noget, vel? Nej, jeg har ikke nogen items på min i hvert fald. Og så, du er healet, ikke? Jeg har, alle mine har fuldt liv. Godt nok. Og så tyrer man den bare ud på samme tid, eller ja, hvad ja, gør vi? Skal vi ikke gøre det? Okay. Så vi ikke får en fordel med at nå at vælge Pokémon'er. Jo, det er orden. Okay. Jeg tænker, skal vi lige vente på, at det bliver dag? Har du ikke sådan en... Nå. Ja, det er præcis. Jeg har ikke spillet Pixelmon i... Du er en hat. Okay, er du klar? Og jeg skal lige nå at vælge. Jeg har det okay. Okay, jeg har også valgt. Jeg er stensikker i mit valg. Og det lyder farligt. Ja, jeg tror lige, du er lidt bange, hva'? Ja. Er du klar? Ja. 3, 2, 1, vælg. vi ramte rent faktisk. Wow, det er faktisk imponerende. Okay, så er vi i kamp. Okay, du har taget vandkanden ud til at starte med. Mhm. Du har taget din Absol, tror jeg den hedder, er det ikke? Jo. Min Chaos Licious Pokémon, altså. Okay. Jeg aner ikke, hvad der er godt mod Dark. Jeg burde virkelig have det. Altså, jeg ved ikke engang, hvad alle den her angreb gør. Der har jeg en fordel, jeg ved, hvad den har. Jeg bruger bare det eneste angreb, jeg ved, der ligesom skader. Okay, vi prøver et vandangreb. Oh, bite, det skadet meget. Oh, det er også et critical hit. Oh, au. Det er altså ikke en dårlig måde at starte på. Oh, burnt. Ja. Okay, det er også en fin måde at starte på det der. Ja, jeg tror bare, du er hurtigere end mig. Det virker lidt sådan, ikke? Jo, det var du. Jo. Men jeg har altså ikke engang lagt meget liv. Nej. Altså, så får du en ny på banen, ikke? Ja, jo. Okay. Har jeg også mulighed for at skifte ud der? Det tror jeg ikke. Det kan du ikke, hva'? Nej, jeg skifter ud, og så hvis du vil skifte, så skal du bruge en tur på det. Rip. Okay, så vi tager... Ja, skal vi tage en... En lille pink fætter her. Hvad søren kan den der? Jeg har ingen idé om, hvad Pokémon type det er. Jeg kan bare se, at dine ører ser meget mærkelige ud, fordi den er midt i hovedet på dig. Jeg fortsætter bare i samme stil. Du får mig simpelthen til at sove. Nej, det failed. Oh. Okay, Dark er altså ikke vejen frem mod den her. Ja, det skader heller ikke voldsomt meget. Nej, men det er ikke en ghost type i hvert fald, for sådan det der kan virke. hvad kan det der være for en type Pokémon? Ja. Jeg tror, du skal lade være med at tænke over det, og så bare... og så bare prøve mig frem. Ja. Okay, men så prøver vi... Vi prøver det her. Ja. Lad os bruge den der. Au! Det var godt. Ja, okay, fint. Den er ikke så godt mod is i hvert fald. Hvad skete der lige for det der? Au! Jeg kan jo ikke huske, hvad... Shelter. Det er en vandene, ikke? Det kunne det godt være. Den her, den er altså rigtig god, fordi den har forskellige angreb på hele start af. Au. Davis. Okay. What? Rip. Og det var også critical hit, og så super effektivt, og 5 gange, og det var bare okay. Det var bare rip. Okay, det var ret voldsomt. Ja.
Ja, vi prøver igen. Vi fortsætter der. Åh, nu kan jeg ikke huske, hvad for en af dem, der skader. Jeg mener, det er den her, der skader. Åh, det skader det ikke så meget. Og det var også crit. Åh, jeg... Ej! Du missede. Nej! Så prøver vi, ja. Den er altså et bæst, den lille musling der. Vi gør det der igen. Er det endnu et critical hit? Yep. What? Okay, jeg fik dig så heldigvis. Åh, det galt, der var crit hit 3 gange i træk. Hvad for et bæst? Okay. Og så er der Bella. Og jeg er heldigvis en Pokémon, der er rimelig god mod Bella. Bella, hils på King Kong. Åh, det er skidt. Nej, det er rigtig godt det her. Hvad for en af dem, der er gode? Vi må godt skifte ud, ikke? Jo, du skifter bare. Okay, vi håber ikke, du har noget, der... Det er ikke det bedste angreb, jeg lige har brugt mod den nu. Men wow, den kan heldigvis noget andet rigtig, rigtig godt. Oh, close combat. Okay, det var ikke særlig effektivt. Jeg havde regnet med, det var bedre. What? What? Nå, den er selvfølgelig en vand-Pokémon, det er lige glemt. Ja. Så lad os da kæmpe, hvis det er på den måde. Saki. Prøv den der. Det er meget bedre angreb, end jeg har til gengæld. Okay, hvorfor, hvad laver den? jeg brugte bounce, der gør sådan, at jeg hopper op i luften, og så misser du dit angreb. Lige meget hvad? Nå, nej, du rammer, der. Ja, okay. Ja, jeg har ikke noget drageangreb. Jeg tror, at drageangreb skader mere end... Ja, men det drageangreb, jeg har, det skader kun 40, så det kan være... det skader det samme hver gang. Åh, jeg gider ikke det der bouncerine, altså, så må du bounce på den der. Okay. Er det vandangreb? Nej. What, the critical hit? Oh, one-shotten, what? Det helst der. Hvad er det for et bedst angreb, det der bounce? Hvordan kan man lige counter det? Det, hvis du bruger twister, tror jeg, så one-shotter du må stå til en. Jamen, det har jeg ikke jo. Nej, det har du ikke. Okay, det er et kæmpe... Men du rammer mig nu. Ja, men er det nok? Det var det. Det var det. Okay. Jeg har kun en halvanden Pokémon tilbage eller sådan noget. Det har jeg ikke engang, ja. Er det den sidste? Nej. Rip. Okay, men det what? Jamen... Oh. Luxus! Carry med 12 HP! Ty! Jeg vil lige se, hvad du ellers har af Pokémon. Ja, ja. Hvad gælder du også har? Hva? Det skal du ikke have lov til det, Michael. Jeg vil ikke dø til Bella. Nej. Jeg vil på fornemmelsen, at den dør nu. Sunny day. Wow, du skal også lige have det til at skinne og alt muligt. Kan du komme væk med den, Bella? Okay, vi nakker dig bare. Rip. Det var faktisk en rigtig god kamp, det der. Nej, det var en rigtig dårlig kamp, det. Rigtig, rigtig dårlig kamp. Jo, jamen tusind tak for kampen. Sorry. Ja, det var hyggeligt. Det var det. Jeg må lige gå hjem og læse på lektien, så jeg er klar til næste gang. Ja, jamen du må give dem nogle flere angreb. Ja, men det er jo, jeg tror ikke, der er nogen af dem her, der er på mit endelige lineup, så jeg tror, det er fint nok. Altså, dit endelige lineup, det kan jo godt sådan være mere end 6 Pokémon, når du skifter imellem, tænker jeg. Skal du lade mig stå og spille så klogt? Kan vi stoppe med det der, altså? Ja. Ej, vi må tage en kamp igen på et eller andet tidspunkt, når vi lige når lidt tættere på at skulle have den endelige dyst. Ja, så tænker jeg, at det bliver nok op omkring de level 50. Ja, det lyder som en god plan. Ja. Jubber. Nå, vi må videre. Yep, vi ses, ikke? Farvel. Jeg skal have rigtig min Pokémon, dang it. Så fik vi kæmpet mod Saki. Og jeg har fundet ud af, at jeg har overhovedet ikke nok glas til at komme meget videre i hvert fald. Jeg har en stack, halvanden stack plus det her. Jeg mangler noget mere lyseblåt. Vi skal have fat i noget mere lapis og sådan noget, før jeg kan komme videre i hvert fald. Men jeg håber, I har nydt episoden. Og så slutter vi med solnedgang her. Skal vi lige prøve at se. Oh. Tusind tak, fordi jeg har set med alle sammen. Vi ses næste gang. Farvel.